Flois, forestil dig, at du har brugt dine sidste Fortnite-millioner på at pakke Haaland i FIFA. Men pludselig kommer der en eller anden random idiot, mig, og tvinger dig til at kviksælge ham, fordi du stinker til dart. Du har købt 15 FIFA-packs for dine helt egne penge. På væggen derovre, der hænger 15 balloner. Du får en dartpil. Hvis du popper ballonen med en dartpil, og der kommer grøn glitter ud af, så får du lov til at beholde spilleren, du pakker. Men hvis der kommer rød glimmer ud, bro, så er du på skideren. Så er du virkelig på skideren, fordi så skal du kviksælge ham. Ja, så kan vi ikke ramme noget rød. Nej. Det rammer grøn. Er du klar? Ja. Jeg synes bare, du skal fyre. Der er rødt glimmer i. Så det betyder, at lige meget hvad, så er den spiller, du åbner nu. Skal du kviksælge, bro? Det skal ikke være en god en, så gør pull den der mod. Hvad end der er her i, skal du kviksælge, bro? Jamen, det ser fint ud. Det er lort. Ja, Martinez. Ja, Martinez ud med dig. Ud. Og kan du ikke lige forklare kameraet, hvad kviksælge betyder? Jo, det betyder, at jeg sælger alt, hvad der er i pakken. Så jeg får dem altså ikke. Det ryger bare direkte. Og til lavt, hvad er det, du får på spiller? Altså, du kan se, den er bare der for 2.000. If. Ja. Så det er de mest users, jeg gør. Nå. Hej. Nå, det brænd, de brænder bare. Ja. Så. De er væk nu. Øj, vi fik lige 1.000 coins. Øj, det er lækkert. Vi tager top right, ligesom der, når man skal spille fodbold. Og du er vanvittig! Du er grøn! Hvis du åbner en eller anden helt varm ind nu, ja, så må du gerne beholde ham. Ja. Spanien, det er aldrig godt. Laura, det er en god en. Du får lov til at beholde Lorente. Han er god, han er god. 84. Det er en god en. Altså du kunne være værre. Nej. Ja, og der var rød glimmer ind i. Det betyder, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg hæpper. Der var rød glimmer ind i, så derfor så skal du, Flois, brænde din bedste spiller eller hele pakken. Altså, du lader faktisk bare brænde hele pakken. Jeg tager hele pakken. Er det den samme? Den samme. Martinez? Ja, det er så. Oh my god. Jeg tror, vi bare spiller pæk tilbage igen. Det er jo præcis den samme pakke. Så det er altid kviksel. Yep. Ja. Du kan så godt bare lade være med at se, hvad der er i pakken. Ja, jeg ved, jeg gad ikke kigge. Det er rød igen. Altså, er der kun rød? Spinazzola, Spinazzolo, så. Ja. Italiener. Vi skal til pakke nummer 5, og efter næste pakke, så kommer vi til de dyre pakker. Ja. Top left corner. Messi skud. Ej, men var det rød igen? Var det ikke rød igen? Jo, den var rød igen. Ugen 12. Okay. Nå, men jeg gider ikke kigge den her pakke. Det er bare ud. Hvis der ligger en roulette om bag, så er det uheldigt. Så. Men nu skal vi op til de gode pakker. Der er altså kun 10 af dem. Og der er altså 80 plus i en af dem minimum. Pink op i toppen. Er du klar? Ja. Der er grøn! Det er grøn! Du er ulovlig god til at spille dart. Du får lov til at beholde, hvad end der er i den her pokepakke. Italien, venstre wing, Insigne, det er fint nok. Han var varm til EM sidste år. Eller var han? Nå, men andre gør det ret. Den der... Du må beholde den jo. Bekræft kort. Lækkert. Blå op i toppen. 3, 2... Du viser! Det betyder, at lige meget hvad, så skal du kviksælge næste pro-pak, Flois. Er det silver? Ja, yeah, whatever. Han var god i gamle dage, men ja, det er han ikke mere. Altså, nu er det ligesom at se ham spille i Silkeborg, ikke? Grøn glimmer! Det betyder, at du får lov til at beholde. Hvor er du god til at ramme? Det er lækkert. Du får lov til at beholde, hvad end der er i næste pro-pak. Ej, det er også en fra Spanien. Hvorfor er det? Altså, der er ikke en eneste god for Spanien. Nej. Altså, jeg har næsten lyst til at kvise dem. Og vi tager selvfølgelig pink helt ud af venstre. 3, 2, bum. Rød! Det betyder, at det skal kvise selv. Jeg kunne lige så godt lade mig at ramme jo. Jeg får rød alligevel. Det går ondt i hjertet jo. Du skal kvise selv. Det går man ikke FIFA. Smeichel, bro. Er du en anden god spiller i? Nej. Det går ondt i hjertet. Det gør det altså. Nej, det gør det. Det er altså det. En varm dansker, du lige skal... Du er væk. Altså, er der nogen af dem her, der er grøn i? Jamen, jeg tror, der er en grøn sådan, i den blå nederste til venstre. Blå nederste til venstre. Jeg vil 3, 2, 1. Hvis der er det, så er det sygt. Hoppe. Det var der! Oh my god, jeg har ikke sat ballongen op. Jeg siger op til lige. Du må beholde spilleren, bro. Ud her. Kom nu. Kæft, vi har været uheldige med pakken. Over 83. Ronaldo! Øj. Det er sgu Ruben. Det var der. Jeg spiller for Brentford. Flois, der er 5 packs tilbage. Der er 6 balloner tilbage. Jeg lover dig for,
at der stadigvæk er nogle grønne nogen. Der er sikkert også røde. Der er 100% også røde, bro. Ah, jeg kan se helt ud til højre. Den pink er helt ud til højre. Klar? Ja. Den er rød. Ja, jeg er Pau Tortes. Ej, hvor er du vild. Men ved du, hvad der var inde i den? Der er røde glimmer. Har de en spiller, der er over 80? Han ser dårlig ud. Ja. Han skal bare ud. Asensio. Asensio. Du skal til månen. Det er en anden sidste pakke, bro. Ja, for ham har vi også hørt om før. Ja, ham kender jeg ikke. Ja, ham er Palina. Det er min nabo. Du har et skud tilbage, bro. Kan du ramme en grøn en? Den er rød. Bro, altså, der er, jeg synes, at der er nogen grønne. Den sidste pakke. Argentina. Nej. Jeg troede lige, du var Messi. Jeg troede også, du var Messi. Jeg var sikker på, du var Messi. Bare lige tjek pakken, så er du bare mig. Gå væk med dig, fake Messi. Det var rød. Der var ikke nogen grøn. Vi var alle sammen røde, jo. Der var ikke været nogen grønne.